sørge for at være med min lille søde fritidreng Sebastian. Han er faldet i søvn, fordi han elsker at høre musik, og det falder han i søvn til. Men han er også blevet Frides storebror til en Frides søster, og hun skal hedde Putte, men hun er først klar til at flytte fra sin mor og far 5. maj i år. Og min Fride Sebastian, han glæder sig rigtig meget til det. Så nu ved I det. Og det er bare, så I ved det. Den er købt for 100 kroner. Den er her. Den burde være her. Hvor er den her? Den skal jeg købe nu. Louis, den badevægt. Nej, køkken. Ikke badevægt, Diana. Køkken. Er den ikke under? Den er der. Ja, men den sidder under sæden. Vi skal veje Sebastian og finde ud af, hvor meget han har taget på. Vi går til den i aften og til op i morgen. Ja. Det skal jeg, altså. Ja. Nå, hvad er Sebastian? Sebastian elsker musik. Hvad? Han gør. Hver gang jeg har med til håndbold, ikke? Og de spiller musik, så falder han om kul. Så falder han i søvn. Godt, jeg har musik. Den den oplader. Ja. Hvad har jeg mamma? Hvad har jeg mamma? Jeg gider lidt mamma i går. Derfor jeg kunne derinde i... I lille morgen går. Er det jo. Jeg var det, min mave rumlede, men så blev gift. Ja, den gjorde. Derfor jeg skulle til. Ja. Hvor meget tror du, jeg har givet for den? Ikke ret meget. Hvor meget tror du? 20. Hvad? 20. Mindre. 13. Ja. Det kostede 5'er. Ja. Fordi jeg havde en flaske. Mhm. Jeg havde... Det kostede 13,5. Ja. Jeg fik nogle tilbage. Ja. Det er vinden, Diana. Min næse, den kører også. Hvad? Min næse kører. Jeg skal have nogle andre stole. Ja. Jeg havde også nogle bare i andre farve. Hvid i en. Ja. Derfor jeg har den, jeg har indbudt til. Ja. Men skal jeg også have en ny kontorstol? Det er meget så snit. Ja. Den er jo helt fra Hulegården af. Hvad?
Den har holdt i mange år. Jeg ja, den også der var knækket den. Ja. Igen. Ja, det gør den. Den er også god. Han kan nok godt gå til en bad. Ja, er klokken 6 god nok? Det er bedre. Fordi den der ringer alligevel klokken 6, min iPad. Fordi jeg skal, vi skal op. Ja. Drengene bliver hjemme. Ja. Nu skal de ordne lejligheden med, hvor mange flasker de har. Ja. For at se det til ud. Ja. De skal så mange ind. Ja. Indtil de har tre poser fyldte. Ja. Med flasker. Mm. Hvis de finder det nogen, at det er nogle bøtter eller flasker, bare tage dem med hjem. Ja. Det gør jeg også. Ja. Min. Mm. Min butik. Ja. Vi skal bare have pasta og kød. Og ja. Noget sovs. Ja. Til morgen. Ja. Vi har noget til nogle af dagene. Ja. Og når vi så har været i Bilka, ja. Så skal jeg jo, så tager jeg jo her hjem. Og du siger lige farvel til jeg os. Siger lige farvel til jer. Ind i stationen. Ja. Og sender jeg på bussen. Ja. Ind? Ja. Vi takker i aften. Ja, det gør vi. Jeg har glemt noget, du kan bare her i weekenden, du kan bare, hvis jeg har glemt noget. Ja. Ja, jeg vil også gerne have noget lige. Så du må meget gerne også. Altså. Noget syltetøj. Nå, eller honning med, ikke? Nu. Altså. Hey. Jeg laver altid til hæren. Ja. Fruen står op og laver morgenkaf. Ja. Ikke omvendt, ja. Som her. Ja, men det er lidt omvendt. Altså. Mm. Ja. Altså, jeg er hjemme hos mig. Jeg laver morgenmad til æren. Ja. Det er fordi, vi har delt det op fra Louis, at jeg vasker tøj. Mm. Altså, jeg laver morgenmad. Vasker tøj. Ja. Og laver mad. Han studerer bare. Ja. Vi skal være det klar. Tek 7 til hverdagens opgaver. De sure, de søde. De specielle, de ekstreme. Tek 7 giver dig mange løsninger. Det er da ikke så tosset. Tek 7, præcis som det skal være. Nå, Sebastian. Jeg skal bare finde noget musik. Mhm. Fordi vinduet er åbent, fordi vi er lige sovet. Ja. Og så. Ja.
Så var han rundt og tilbage. Ja. Hvis vi er sommer, op døren derovre og vindhus og ind i den. Ja. Og det bryder til ham. Ja. Efter vi har gået. Ja. Ellers så skal han være i snor. Hvad? Ellers skal han være i snor eller oppe i klapvognen. Ja. Ikke. Nogle gange så kører vi i hans klapvogn herind. Det kan godt i morgen. Ja. Det er sådan. Jeg starter lige med min hånd. Ja. Hvornår køber I dem? Sådan er jeg ikke bare på dem. Hvad siger du? Du skal pille skinnet af, hva'? Skal jeg spise skin? Forskel på grise. Derfor er der også forskel på pålæg. Tulip pålæg er frilandsgris. Tykkere skiver, mere smag og bedre dyrevelfærd. Så er der cremer igen nu. Piano. Jeg gør nu. Ja. Det er sådan noget, der var. Ja.